Heidi, fra din datter Helen. Og hun er ikke nervøs. Hun er bare spændt. Og hele heppegået, det er. Hvorfor flot, Filippa. Bare stille og rolig. Den er ligesom tot, kan se det. Meget livlig. Helt vildt sød. Hov, det er da trav endnu. Trav. Nej, Filippa. Trav. Det, du skal herned til mig. Kom. Frem med trav, kom. Det her. Det var godt. Så er det op ad midterlinjen. Nej, bare op ad midterlinjen. Oh my God.